Evet, yiyelim. Yedi ziyan ilmez. Jeg snakker du til snakker du til dyrene? Ja, det tror jeg. Hvor er dyrene? Ja, du siger en hel masse til dem. Du siger en hel masse til dem. Ja, du siger så meget, så meget. Ja, jeg rigtig sparker også. Jeg sparker også. Ja. Ja, du snakker. Du er en dygtig snakker.